Danmark er ikke kun for danskerne. Danmark er for dem, der vil. I øjeblikket er hver anden indvandrer arbejdsløs. Altså 29.000 mennesker, der ikke bidrager til det danske samfund. Men det betyder ikke, at vi skal sende dem hjem. Vi vil det stik modsatte. Vi vil have flere villige immigranter til at bidrage til Danmarks samfund og kommune. Vi leder efter dig, der vil kunne hjælpe Danmark, der vil gøre Danmark et bedre sted. For at udlændinge kan arbejde og være med, er vi nødt til at hjælpe dem fremad i stedet for at skubbe dem bagud. Det er vi villige til, og det vil være med til at bringe udlændinge til Danmark, som kan hjælpe med den danske arbejdskraft. Vi ser ikke immigranter som unyttige. Vi ser dem lige så nyttige som enhver dansker. Vi har brug for mere arbejdskraft for at få et bedre Danmark. Derfor har vi brug for ny integration.